Salvador, og her er vores udsigt fra terrassen. Og herover ligger Agnes og Oscar og med deres lokale pige her. Det vil Oscar have hernede. Så er der de er meget rastløse. Hvor mange har du? Jeg har en. Så skal vi se, hvad Agnes har herovre. Du har Sørve også en bitte. Ups, den sover, tror jeg. Sover næsten. Ej, hvor er de små, mand. Ja, det ser så sød ud. Nu kværner lysen her. Nu har hun givet mig en kuglepen. Come on, for children. Yes, good price, 12. Well, very good price. Come on, for children. Ej, det er meget flot pris, I har fået. 30. Så er vi kommet til et vandfald i Corona de la Suras i El Salvador, og det tordner og brager i baggrunden, men det holder stadigvæk tørt. Og vi har gået en lang tur ned gennem en dal, hvor der stod, at man kunne blive overfaldet af bander, så vi har gået og kigget os lidt over skuldrene. Nej. Og nu skal vi have bade. Velfortjent bade. Familie. Så er vi ved at sige farvel til El Salvador. Og først er den sidste gang tænder. Forhold den sidste gang kom. Og faktisk til den lille bitte hund, der ligger her foran. Den er helt væk. Jeg tror, det er den bedste plads, den har haft. For at se, om pigerne også er ved at være klar. Det er et meget flotte sted her. Nå, tusser, er I klar?